Og så, så er det så helt forkert. Inflationen bliver pustet op og alt muligt, men alt det andet, det er så åbenbart godt nok. 50.000 milliarder til Ukraine bare give væk gratis. 10.000 millioner i skattelettelser, så 18.000 millioner ekstra til dansk forsvar. Det er så åbenbart ikke noget med at puste til inflationen. Så. Det er kun noget med, at når fattige mennesker skal have nogle penge, så er det så noget dårligt. Men at det er fordi, det er politik. De prøver at bilde folk ind jo. At det er bedre at bruge 100 milliarder, 100.000 millioner på Ukraine og skattelettelser og dansk forsvar. 10, altså 100 milliarder, det er jo så 100.000 millioner. Men så nu bruger et par tusind milliarder der til fattige mennesker i Danmark på folkepension. Kontanthjælp og SU, så er det åbenbart, det er helt forfærdeligt. Og inflationen bliver pustet til inflationen og alt muligt. Så men nu videoen er noget er blevet splittet. Det skulle den så ikke gøre. Så men jeg fik så jeg fik cirka 200 kroner, jeg fik 400 kroner brutto ekstra om måneden i februar. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Og selvom jeg ikke havde fået det, jeg er glad for, at jeg får min førtidspension, så det er ikke sådan, jeg går og føler mig utaknemmelig og sådan noget. Fordi jeg er altså en af de heldige, som har sådan en høj ydelse, jeg kan stadig klare mig sådan. Jeg kunne være på kontanthjælp eller sådan noget, så har jeg jo så dog nok råd til at betale min husleje her. Så må jeg så heldig, at jeg har en lidt billigere lejlighed stadigvæk, så har jeg så ikke så lang tid mere, fordi min husleje vil stige 35-40% efter renovering, så er det så slut med en billigere husleje. Jeg synes nu heller ikke, at en husleje på 5.000 kroner er billigt, men der er der jo forhold til, at der er nogen, der betaler 10.000 om måneden jo. Der er nogen, der betaler 8-9.000 om måneden for sådan en lille 60-70 kvadratmeter lejlighed inde i København og sådan nogle private udlejere. Og så 50.000 i indskud. Så det kan også godt være, at jeg bare gør det, jeg flytter hen til sådan et rumsbolig hen i højhuset til 4.000 om måneden, fordi jamen, så falder mine boligudgifter faktisk, i stedet for at jeg flytter til noget nyt, der måske koster mig 7.000 om måneden nu. Fordi den der inflation vil fortsætte i mange år nu. Og det eneste, der ikke bliver reguleret, jamen det er fattige menneskers ydelser bliver ikke reguleret. Og når vi når frem til 2025, jamen vi har altså sådan en SVM-regering. Må ikke de finder ud af noget andet, og de forlænger de der. Jeg vil skyde på, at Venstre og Moderater, de vil sikkert være imod, at sociale ydelser skal reguleres normalt fra 2025. De har jo flertal, må ikke de vedtager noget andet, at det skal forlænges 10 år mere. At den der regulering af sociale satser i Danmark skal reguleres mindre de næste 10 år. Så det er altså også forfærdeligt, at fattige mennesker de fik en lille smule ekstra penge. Fordi det vil så være skyld i Danmarks økonomiske afgrund og gæld og alt muligt dårligdom i hele verden og inflation og sådan noget. Hvis en fattig folkepensionist får 500 kroner mere om måneden, så er det så skyld i Danmarks dårlige økonomi og sådan noget. Men det kan så godt give 50.000 millioner. 50.000 millioner kan de godt give gratis væk til Ukraine og sådan noget. Man kan også godt lige give skattelettelser på 10.000 vise millioner og sådan noget. Man kan også give 180.000 millioner, 180 milliarder til dansk forsvar ekstra på 10 år. De vil lave forsvarsforlig, hvor dansk forsvar skal have 18.000 millioner ekstra hver måned. Nej, det vil jeg ikke hver måned, det vil jeg over, men det er sådan store tal. Jeg kan ikke finde ud af det tal, for det er jo helt vanvittigt i beløb jo. Altså 180.000 millioner, det er jo mega mange penge jo. Tænk på, hvis man har brugt 180.000 millioner de næste 10 år på vores sundhedsvæsen og fattige mennesker og tænk folk, der mangler på det psykiatriske system og sådan noget. Og få løftet SU'en lidt og få løftet det hele lidt.
Men nej, det kan man ikke. De skal bruges til missiler og tanks, kampvogn, missilsystemer og jagerfly og alt muligt andet møg. Så. Men nu har jeg lavet en lang video. Lad os uploade det her.